mennesker, jeg har, at selv med den bedste vilje til at bære holdet frem, så er det nærmest umuligt at komme ind, i hvert fald fra anden side end den, der er blevet holdt nogenlunde fri til den foreløbig. Og det generer åbenbart ikke de mange mennesker. Der må være op mod 100.000 nu. Det generer ikke dem at stå og vente, fordi man kan jo tage de gamle travere, og det var Danmark, og det var Danmark.